Pam? Pam? Hvis nu man ikke vil tjekke i sin bil, hvad gør man så? Drenge. Så Martin, nogen der kan købe et våben. Prøv lige tige stille, Mathias. Det er jo skide på. Så I tjekker ikke vores biler? Nej, hvis I lægger jeres våben... Ja, selvfølgelig, vi tjekker for bombe. Men hvis I lægger jeres våben og sådan noget i bilen, så rører vi det ikke. Ej, jeg vil helst ikke have tjekket mine ting. Nej, nu synes jeg faktisk, du skulle stige ud af det køretøj. Det lyder lidt suspekt, det der. Jeg vil ikke have tjekket min bil. Jamen, er det fordi, du har en bombe i? Nej, jeg er ikke. Ja, vi så det godt, Ja, du skal... Er det fordi, du har våben i bilen, eller hvad? Nej, jeg har faktisk ikke noget, men jeg vil helst bare ikke have den tjekket, fordi det kan være, der er rester efter noget, som der ikke skal være. Nej, men vi gider ikke have det køretøj, hvis det ikke kan blive tjekket for bomber. Jamen, det skal ikke tjekkes. Du skal ikke køre ind, så. Jo. Jeg beslaglægger det køretøj, hvis du kører ind. Du skal sgu ikke beslaglægge mit køretøj, er du sindssyg? Det kan jeg, hvis jeg ikke får tjekket det, så kan jeg. Nej. Nej. Ja, Så... Du skal det et køretøj udenfor, eller så beslaglægger jeg det. Jamen, så parkerer jeg det udenfor. Ja, seriøst, men du fik fat i Max. Så er det noget, jeg kan lukke det over, der kan være en position, der er bombe i. Det tror jeg, jeg er på. Lad være med i parten af flytøj. Jeg gør ikke noget. Jamen, jeg skal med så meget penge på åben. Wow. Nå, der er lige en lille der. Hvad fuck sker der lige? Allahu Akbar! Stop bilen her. Ja. Stop bilen. Kan du ikke se, jeg holder stille? Kom ud af bilen her. Nej, hvorfor? Fordi der er terrortrussel i bilen. Jamen, det betyder da ikke, jeg skal... Hvorfor skal jeg... jeg... bilen nu. Ja, hallo? Jeg skal da nok komme ud af bilen, men hvorfor? Du er nødt til at skide ud af bilen nu. Hallo? Sidste advarsel her. Tæt ud af bilen. Hænderne op over hovedet. Hænderne over hovedet tæt. Hey, hvad fuck laver du? Du skylder mig 1,8 mil! Hænderne over hovedet nu. Okay, du kunne også bare gøre det på en aggressiv måde, det. Jamen, hvad fuck er det her? Ej! Morten! Harry! Det bliver tjekket, hvis der er en bombe i, så... Nej, den skal ikke tjekkes! Nej, I skal ikke tjekke det! Hvad laver du? Morten, hvad laver du? Hvad? Hvad laver du? Hvad har du gang i? Nej, du bliver derovre. Skulle jeg tage hans telefon og alt det der? Lad være, sgu da, hvad laver du? Hallo, hvad har du gang i? Jeg har lige så lige købt det lort her. Jeg tager alle dine telefoner og alting fra dig her. Hvorfor? Morten, hvad fuck er det her? Ikke igen, mand. Hvad fanden? Du plejer sgu at være den der nice betjent. Ja, det er jeg også. Men Det er der du jo terrortrussel i byen. Og så tager du mine ting. Yes, du skal ikke have lov til at tilkalde nogen. Hvem skulle jeg kunne tilkalde? Men hvor er I klamme alligevel, mand. Fy for helvede. Chat, stop nu for helvede. Jamen, det er sgu da rigtigt. Det er tredje gang i dag. Prøv at høre, der er terror i byen. Det skal da ikke gå ud over mig, at der er terror. Jamen, så lad dig være med at troll, altså. Jeg tror ikke, jeg skal ind og holde ligesom David gør. Det der, det er for klamt, der. Tager jeg lige fucking sammen. Han, skal han bare i fængsel, eller han er ret ubehøvlet? Hvor vil du have ham hen? Gider ikke det pisse her mere. Vores lukkede garage. Det er fint, det der. Bare kom videre. Det er modtaget, drenge. Vær ops på I råb den anden, ikke også, Jacob? Og se det til den. Det var en vær ops på en stor Renault. Se en stor Renault, drenge, og det kommer til at være stik, drenge. Det er nærmest en PD, Hvad fuck har du gang i, Morten? Seriøst? Hvad sker der lige for dig? Er der ikke en, der kan komme ind i politistationen og lige tage ham med mig? Ja. Hvad har du gang i? Seriøst? Hvad fuck er det her? Opfør dig nu bare ordentligt. Det gør jeg sgu da også. Det er derfor, jeg ikke forstår, hvad fanden du gør laver. ikke, mand. Jo, hvad har jeg gjort? Det er det, jeg gerne vil vide. Hvad har jeg gjort? Nej, godt, så det kan ikke svare på svenser. Hvis du skal ind på det, så skal du se, Nej. at der er en bombe på dig. Du skal ikke gå ind i politistationen her. Ej, nå.
Mongol-politi, mand. De er kraftet med... Kan du lige gå lidt væk der? Ved du, hvad han sagde? Øh. Jeg kom ind max straf. Jeg fik 5 timer, fordi det var, jeg havde vest på. Fuck, vi flækkede af grin, mand. Hej, Kramer! Og der stod chicken Det vest. kan de ikke give ham max tid på. Nej, men jeg ved det ikke. Hvad fanden laver du, mand? Du skal sgu ikke stå der med din pind fremme. Prop dig med røven, mand. Er betjent? Jeg er bare... Nu flyver de med droner. Hallo, han skal herover, mand. Vi vil snakke med ham. Du er... Sammen herovre. Du er... Politiet... Jeg må ikke sidde sammen med What the fuck, mand? Hvor... Fuck, siger du stiller dig med efter mig. Hvis jeg ryger ind for det. Charlie, seriøst, det er det til grin der. Er det dig, der begyndte at skyde på mit fly, eller hvad? Uden pis, der var en, der skød på mit fly 5 km efter jeg fløj afsted. Charlie, du skal da være med at give dem sådan nogle fucking tanker. Så siger Der er du, en eller anden, "Ej, fucking, jeg failede de, han for kender jeg har ikke dem." gjort det her. Jeg ved godt, mit fly stod nede i PD. Jeg ved vist ikke, der er vel terror. Men jeg har virkelig ikke gjort det her med vilje. Ej, her. Der er ude pis her. Prøv her. Jeg fløj for afsted, og så er der åbenbart blevet vel terror i mellemtiden. Og så blev mit fly det blev skudt på lidt herude for Lexide. Begyndte bare at blive skudt på. Det var sgu egentlig smart. Charlie, jeg er ved at dø. Og så gik motoren ud, og så tænkte du, fuck det, fuck Nej, politiet. jeg kunne ikke styre flyet. Jeg var lige ved at flytte lidt over PD, håbede jeg på, så jeg kunne styre over garage. Jeg kunne seriøst det, jeg kunne ikke gøre noget som helst. Jeg er tilbageholdt for Jeg kunne ikke styre ingenting. flyet. Jeg kom kørende i min van, og så siger de, ud af bilen. Så ser jeg Harry, det er ham, som skylder mig 1,8 mil. Og jeg tror også, mit GoPro viser det i retten. Hvad? Dreng, Vi skylder der ingen måde dreng, mil. der er nu Det gør Harry Tank, og nu er han bare hoppet i politiet. Han var i mafiaen der. Harry Tank skylder mig 6 millioner. Ej, Har været politiet. fuck, man. Yes. Ja, det ved jeg godt, men jeg er ret sikker på, at jeg får de fucking penge. Jeg blacklister ham, jeg er ligeglad. Han sagde, at jeg ville få dem i løbet af aftenen. Ja, det har han sagt til mig. Får jeg ikke de penge der, ikke også? Så får jeg en permanent sommerferie. Seriøst? Ja. Fedt. Kan jeg ikke også lige få noget mad? Jeg er sådan helt nede i det Nej, røde felt. det kan jeg ikke give ham, men hvis jeg kunne, så har jeg fucking gjort det. Hvem er det? Hvad? Ja. Jo, 2 sekunder, er det også tilbage. Der. Hold kæft, det er så bare træt. Plus 1 til fængslet. Man får lige sådan en af hos sine venner, ikke? Og så sende med sms'en med sådan der. Hvad hedder det? Herre Medic? Jeg har et spørgsmål til Medic. Er der en Medic, der kan svare mig på et spørgsmål? Nej. Kunne det ske, at man røg i fængsel? Må man så godt passe sit arbejde, mens man er i fængsel, eller er det strengt forbudt? Jeg ved faktisk ikke. Jeg tror faktisk ikke, du må. Okay, men det var bare for at høre. Jeg ved ikke, om det er det samme, du ved. Men jeg prøver bare lige at høre en betjent, om man må arbejde, mens man er i fængsel. Jeg tænker, man ikke må jo. Ja, men det var bare... I hvert fald give bedst mening. Man kan jo arbejde i et fængsel, det var det, jeg tænker. Ja. Jeg ved da, min storebror, han var ude og køre traktor, dengang han sad i fængsel. Og? Okay. Jamen, Run, Forest! Run! Sig mig, hvorfor lader I dem bare gå ud? Får jeg lov til at gå? Endelig. Nej, men hvorfor lader du dem... Hvorfor bliver I... Vi har ikke gjort noget, Derek, overhovedet. Nå, okay. Jeg har Ja, overhovedet tak. ikke gjort noget. Vi har en fra PD, der stak af, det er russisk mafia-tøj. Men jeg forstår så heller ikke, der er ikke en eneste på stationen, og de bare sidder Nå, der. det er fordi, at der er lige sket kæmpe skyderne, hvis du kan se ned i gunstolen, ikke? Der er alle bare rykket derned. Nå, okay, Og jeg- jamen, det er måske heller ikke helt optimalt, når der er så mange på Nej. arbejde, tænker jeg. Men de har også sagt, at dem, der sidder og har en sag mod dem her, de skal blive. Jeg blev, men jeg ved ikke med de andre. Nej, men de har jo ventet et kvarter nu. De har jo ventet... De kan ikke siden gøre de det. blev levet op. Det var Men jeg 20 elsker der var Danmark. sidst. Da jeg kommer ind. Lige et øjeblik. 23 Lige der i sekund.
det kan ikke være rigtigt, at jeg ikke får en lille chance til at komme væk, så det fremmer, ingen skulle ind og sidde der. Altså, det er om det ikke noget til at tænke meget lang tid før, vi gør det. Altså, så det er bare nu, eller når man faktisk vil på, så man får noget andet. Ja, det er bare noget at gøre på den måde, det er for sindssygt. Ja, det skal have lov til at forklare mig, lov til at være noget. Ja, det tænker jeg, det er for meget. Det skal have lov til at forklare mig, så. Det siger jeg så også. Det er sådan, når man skal stå der i. Jeg skal også tænke mig noget for havet. Er du på livet? De slår dig. Jeg har lige slået dig, men de fucking... Jeg vil så ikke spise noget der. Hvad fuck sker der? Jamen det... Jeg er færdig inde på det... Det ligger Jeg er ned, færdig, hvad jeg er det for færdig i den by her, lad mig sige det på den måde. Det er for noget. Jeg er ubevæbnet. Ja, jeg er færdig i den by her. Det er Ubevæbnet. helt sikkert. Jeg bliver taklet i jorden, og så tæser I mig, imens jeg ligger ubevæbnet. Ej, hvor er det sindssygt. Ja, så voldelig, ja. Håber Ja, da det- godt nok lige, at Taco han Hvad får en hedder snak med dem i hvert fald, fordi at... Hvad hedder du? det er åbenbart sådan en stemme, der skal Det til. er det ikke. Er det politinummer, så jeg kan indgive en klage? Skal du oplyse mig om? Kom. Han skal oplyse sit navn, Skal den du lille op- nar skal bare oplyse sit navn. Fucking spæt. Det forstår de jo ikke. Det er der jo Ej, næsten ikke nogen af dem, der Bare din nar, forstår. du oplyser dit navn, din De fucking folk, nar. de kan deres fucking håndbog bedre end dem nogle gange, mand. De kan ikke styre skide på det, det er officer, så det eneste, der kan finde ud af noget her, Fuck, ved jeg det da er ikke. Asger, der kan finde ud af noget. Det er den eneste, der kan finde ud af noget her. Asger, få lidt styr på din betjente, mand. Vi skal se her. Okay. Kender Var det ikke dig, der ikke, fløj i det fly der? taksterne? Jeg har flot Jeg får fly. ikke læst dem, jeg Jo, er og det ligeglad fly, det, med. altså det crashede ned i PD med vilje. Jo. Jeg ved godt, det crashede, men det var fordi, det blev skudt på uden for PD. Der er ikke nogen, der skød efter den. Åh. Jeg var der selv. Det er ikke jer. Lad os Det se, er om du husker 3-4 km uden for PD, rækkefølgen, begyndte inden at blive jeg skudt skal på. have Hvorfor? nedsat Det kan jeg ikke straf, svare hvis nu på. laver en fejl. Kom. Ja, men altså... Vi er oppe. Jeg ikke lige droppe vesten og bæltet der. Selvfølgelig. Så det er bare 20 måneder. Men Helt ærligt, den her gang, det er 10 måneder. jeg var virkelig ikke min mening Og- at ramme jeres PD. kan du ikke lige tænde den op over? Har du kan godt se, at du er heldig et tidspunkt, at du, Men jeg kan du godt vælger, se det. at du rammer Det til, var også- eller rammer Jeg undrer Peter. mig også lidt over, der folk de begyndte at snakke om terror og alt muligt. What? Nej. Nu får du for Tao og for, hvad hedder det, Vesten der, og det er 20 måneder. Det er i orden. Okay. Det synes jeg også, jeg har været flink nok. Ja. Hvad siger du på ham? Så jail... Nej, jeg mener terror, Kom ind. eller... Og terror vest, eller hvad? Det var ikke det, han sagde. Jo, men det er bare det, jeg skulle lige synge. Ja, vi kan jo ikke lige give ham noget mad og vand. Eller nej. Jeg har Har du fået. brug for det? Okay. Jeg har fået. Så. Hvad er det, Asger? Vi skal også lige få noget med dig. Auf dem jo. Enig. Bare lige vent her, så skal vi nok lige finde ud af det. Was ist nicht die Fängsel? Hvad er det, Asger? Hvem er med? Han er blevet taget. Ja, Han er... Tsunami. Dude. Hvor er det vildt. Vladimir, Ses på den anden side, drengene. Hey. hvor er du hen, Vlad? Hvad er det? Tæt mødes vi ikke lige efter Tsunami? Jamen, det kan vi sagtens. bare ned på